jeg dør, vil jeg gerne slændre byen igennem. En sidste gang. Det skal være mit sidste beskedne ønske. Jeg vil gå på mine fødder igennem min by. Gennem København. Som jeg har gjort så mange gange før. Men jeg vil vide det den sidste gang. Så jeg vil vælge min rute med omhu. Jeg vil gå ned ad Istedgade eller Vesterbrogade. Og gå ned ad alle de små solløse sidegader med deres nedlagte butikker. Og jeg vil se på alle antikvarudstillingerne af guldnede gardiner og fedtede gasapparater. Og jeg vil rode i bogkasserne, og jeg vil ingenting købe. Og ikke fordi det er sidste gang, men fordi jeg aldrig roder i bogkasserne for at købe, men for at rode i dem og tænke på, hvor kort og mærkeligt livet er. Og jeg vil se børnene lege i de små firkantede, stenede, forblæste baggårde. Og jeg vil høre dem råbe til og efter hinanden. Og jeg vil se mødrene læne sig ud af køkkenvinduerne og kalde dem ind, når maden er færdig. Ud af vinduerne vil der hænge tørresnore med familiens undertøj, det vil blafre i vinden. Og jeg vil gå igennem Vesterbros digterkvarter i Skumring. Jeg vil slendre langs med Saxogade, Øenskærsgade, Kingosgade. Og jeg vil gå ind i stedet på et af værtshusene, måske Café Guldregn. Og få bitter og ikke andet, ud og videre. Jeg vil slide mine såler flade den sidste slendretur i København. Jeg vil sige farvel til min by. Og jeg vil gå videre fra Vesterbro. Jeg vil gå ind over Hovedbanegården. Jeg vil passere den i gråt lys, og den vil være lettere og sløret. Den vil som altid ligne en gammel tårestribet film. Den vil skære i hjertet, som den altid gør. De sædvanlige spritter vil sidde der og vente på ingenting. De unge blaffer vil stå der med deres rygsækker og deres mælkekartoner. Fortravlede og forjagede folk vil vente på deres forbindelser. Familier vil komme med kufferter og barnevogne for at tage på weekend hos familier på landet. Og jeg vil stille mig i et hjørne og blive overvældet, og ikke kunne gribe ind, og heller ikke have lyst, bare at blive overvældet af alt dette liv, alt denne mylder. Fugt i øjnene uden påviselig grund, og meget, meget fjern. Når jeg har fattet mig ved at ryste mine frakkeskuldre, ryste Hovedbanegården af mig, som en hund ryster sin våde pels, eller som når man kommer ud af biografen fra en film. Jeg vil tænde en cigaret og gå videre ned ad Vesterbrogade til Rådhuspladsen, hvor alle flakser rundt mellem busser og biografer. Og igen vil jeg bare stille mig op ad en plakatsøjle. Og jeg vil vide, at her, et sted på disse sten, ligger hele mit liv og alle mine drømme, som så mange andres liv og drømme. Alting er så flygtigt og forbigående, som en sidste slendretur i byen. Jeg vil gå ned ad strøget som en skygge. Hele vejen ned vil jeg være ledsaget af alle mine venner. De vil alle være genfærd, og ingen andre end jeg vil kunne se de er der, men det er de. Vi tager afsked med alting og hinanden. Vi er ikke sentimentale, men luften er fyldt af noget, ingen ved, hvad hedder eller er. Vi går der i et tavs samtale, og hen imod Nytorv er de væk igen. Selv fader jeg ud lidt længere nede. Min sidste slendretur igennem byen er forbi. Der er en enkelt skygge mindre i gaden.